I denne video vil jeg gerne vise dig, hvordan du deler det, du har lavet i App Inventor med andre, så de kan arbejde videre med det. Når du kommer dertil, at du gerne vil dele det, du har lavet med andre, så går du op i My Projects og vælger Export Select Project AA to my computer. Så bliver der downloadet en fil, en AA-fil til din computer, og den sender du til dem, du gerne vil dele med, det vil sige de andre i din gruppe. Når de andre så får den fil, så går de ud på deres projektoversigt i My Projects, vælger My Projects, Import Project AA from my computer, udpeger den fil, som det fik fra dig, og så bliver projektet indlæst hos dem og lander her i projektoversigten, præcis på samme måde, som hvis de selv havde lavet projektet. Når I gør det her, så skilles jeres veje. Det vil sige, at de ændringer, som den ene af jer laver i sit projekt, påvirker ikke projektet over hos den anden.